Helle, og jeg driver Galleri KH Kunst. Lige nu der er galleriet aktuelt med en udstilling, der hedder Rainbows and Assholes. Der er fire kunstnere med, blandt andet Iris Bent Hedal, Morten Hemmingsen Sørup og Lasse Drevsholt og Frodo Mikkelsen. Jeg vil give ordet lidt videre til Connie Bo Voss, som vil lave en dialog, eller i hvert fald komme i dialog med kunstnerne på udstillingen. Udstillingen handler om penge og om magt og om korruption, om hvad penge kan og ikke kan, og om sugar dating og så videre og så videre. Så de spørgsmål, jeg har til kunstnerne, de handler meget om deres værkers relation til det emne, som udstillingen har. Og vi står her foran et stort værk af Morten Hemmingsen Sørup. Og jeg tænker, at før vi snakker om det værk, så kunne jeg godt tænke mig at stille to generelle spørgsmål til kunstnerne, som er her. Og det ene spørgsmål, jeg gerne vil have I begge to svare på, det er, hvad kan penge, og hvad kan penge ikke? Morten, vil du starte? Penge kan jo gøre, at man kan mange ting. Og altså, nu snakker vi måske også lidt mere. Og der er mange ting, man er begrænset af, hvis man ikke har dem. Ja. Og så tror jeg, at hvis man sådan går ud i ekstremerne, så er det jo virkelig hårdt ikke at have nogen penge. Og så kan det blive meget ekstremt, hvis man har rigtig mange penge. Det siger jo sig selv. Altså, ja, ja. Og det er der, hvor at man så, som titlen, Rainbows and Assholes, det er også det der med, at man kan komme til at gøre dårlige ting, hvis man har rigtig mange penge, eller glemmer at se nuancer med hos andre folk, eller et samfund, eller hvad man kan. Ja, altså jeg tænker også bare sådan, altså i hvert fald penge sådan i ekstrem grad, kan også ligesom give en eller anden rus, altså det kan give en eller anden lykkerus, at man har lige pludselig, eller man i hvert fald har penge, fordi det også bare giver en status, og man får også bare automatisk, altså folk, der har mange penge, de får bare, folk får et andet syn på dem, altså man ser op til folk, der har mange penge, og det er også derfor, at vi tænker, at det er et mega spændende emne at arbejde med, og at vise de her forskellige nuancer af det, altså, ja. Synes I, der er noget, som det er vigtigt for jer at sige, altså Monica and my love, det giver ligesom sig selv, eller sådan, det er sådan lidt for simpelt. Men synes I, der er noget, penge ikke kan? Fordi for mig er det ingen penge at have i mit liv ekstremt begrænsende. Mm. Og jeg er helt med på, at I synes, at man nemt kan ende med at være røvhul, hvis man har mange penge. Nej, ikke nødvendigvis. Nej. Men det er jo selvfølgelig den. Ja. Det er jo den historie, vi også taler ind til, fordi det er jo den sjove historie, ikke? Det er den sjove historie, altså, ja. Det er jo klart, at man altid kan pege ned af dem, der sidder oppe af. Ja, præcis. Det har man måske brug for, fordi man er i en situation, som er modsat dem, ikke? Ja, som er modsat dem, ja. Jeg tænker, nu er jo også selv to kunstnere, der formodentlig ikke har så mange penge, ikke? Men I har også forholdt jer til emnet på metaniveau. Det er jo ikke sådan, at I bare peger penge til alle dem, der har penge, de nu røvhuller. I siger jo også, i forhold til politisk og på meta-niveau til, hvad det er, kan gøre med folk. Jeg kunne godt tænke mig, at I kunne sige bare lige en anelse mere om det her med, at hvis man stræber efter på en eller anden måde guld for enden af regnbuen, men ender med at være en eller anden form for røvhul, hvad tænker I, der sker undervejs? Og det skal vi lige gennemtage højt og tydeligt, at udstillingens titel er Rainbow and Assholes. Ja. Men hvad tænker I, der sker med et menneske undervejs, fra egentlig at have drømmen om at finde guldet for en, enten af regnbue til at blive røvhul? Ja. Hvad er det for nogle mekanismer, der gør, at man ender der? Altså jeg tænker i hvert fald, at generelt, og det synes jeg faktisk, det er noget, man ser i mange situationer, at altså, der er mange, der starter ud, og gerne vil gøre noget godt, men jeg tror simpelthen bare, den her oplevelse af, at alle
konstant ser op til en, og konstant på en eller anden måde får man lidt en eller anden form for gud størrelse, altså. Og det er nærmest lige meget, hvad man gør, så fordi man har tjent de her penge, så er man en fed person, altså. Og jeg tænker, at på sigt, så bliver man bare mere ligeglad, og man bliver bare mere kynisk, og man sådan ligesom accepterer, jamen jeg er sgu bare fed, altså. Lige meget hvad jeg gør, så er jeg faktisk fed, altså. Ja. Og jeg tænker lidt, det er det, der kan ske, ja. Og det igen. Det er jo heldigvis ikke alle, der er sådan, nej. Og heldigvis også nogle rigmænd, der donerer penge til det ene og det andet, men altså, der er altså også bare, nogen, som ikke kan håndtere at få magt eller status. Så man ender med at være for fed til det her sted, ikke? Altså, hvor man kan ende til, at man sådan bliver for selvfed i alle omgivet, ikke? Præcis. Morten, dit værk her, som er maling på sending, kan du sige lidt mere om, hvad det værk handler om? Ja, altså det her værk, det er jo en port. Ja. Og det er egentlig for at tale ind i det der med alt det, vi går og beundrer. Ja. Det er mest for eksempel, når vi er ude at rejse og sådan noget. Der tager man det i hvert fald meget ind om, hvad det, vi går og ser på, men også herhjemme. Og det er jo forskellige former for skønhed. Og så synes jeg bare, det kunne være sjovt ligesom at vende den, altså det her, det er jo sådan et udtryk for ekstrem rigdom, at der er nogen, der på et tidspunkt har haft råd i en bestemt tid til at lave de her ting. Men folk er også kommet til den her rigdom på en eller anden måde. Og den historie er ikke altid med. Det synes jeg bare var sådan et sjovt clash, altså at noget, man går og ser på og beundrer eller sådan noget, at det kan også have sådan en underliggende historie, der måske ikke altid bliver fortalt, om at og det er ikke fordi, altså folk må meget gerne tjene penge og må gerne være entreprenante og det ene eller andet, men det er bare sådan, det er ikke alle historier, der altid bliver fortalt. Sådan en overordnet historie er egentlig, at der er en skønhed, vi kan gå og se på. Den skal vi også tænke på, den er kommet med en eller anden form for pris, eller de penge er kommet til verden. Måske ikke altid på den mest fede måde, det kan man ikke vide. Altså, det er jo ikke sikkert, at dem, der har arbejdet for den person, har haft det samme rettighed. Er der nogle symboler i det, som betyder noget? Altså, betyder det noget, at der står nummer 11? Betyder det noget, at det er en ørn, eller hvad ligger du i det, eller er den? Nej. Det er tilfældigt. Ja, altså det er jo ikke, altså det er ikke tilfældigt, at jeg har valgt at lave nørre. Nej. Men det er ikke fordi, at det er på grund af en bestemt historie. Eller nej. Eller. Det er ligesom, det er noget af det, man, det kunne også have været en løve, eller det kunne også have været en, altså det er også næsten lidt en drage, ikke? Med en lang slange ud i munden, og sådan en stunge ud i munden. Ja. Og sådan, med de der symboler, som magtsymboler. Ja. Ja. Det er fint. Så det er tankerne bag. Jeps. Og så havde jeg jo selv en association, som du ikke lige nævnte for, men at det er lavet, selve værket er lavet på sending, og den blå farve for leder min tanke lidt hen på det kongelige, eller kongelige ting, sådan at jeg på en eller anden måde får association mellem dem, der sover på jorden, med præsending over sig, og dem, der sover inde bag den slags porte, men det var sådan min egen. Og så var jeg inde omkring Downing Street 10, og så var det blevet til 11, men så skulle det være 13, hvis det skulle være djævlen. Okay, og så nåede jeg ikke længere. Nej. Altså man kan sige, der er jo det her med, at det er sådan helt simpelt, at man selvfølgelig kan se gennem præsendinger, man kan se gennem porten. Ja, man kan skue igennem det. Altså, gennem skue ting. Og den blå farve, ungdommelig i sin vej. De er lidt rå, de er lidt umiddelbar og friske, og vi har sådan en meget sådan følelsesmæssig impact. Og vi har valgt et par malerier ud, som vi skal snakke om, og det her, det er det ene.
som jo sådan figurativt set viser et fletbord måske, og solbriller, måske en BH-top eller en soltop, og drinks og myg og noget plante. Så det er elementerne, det er meget få elementer, de er meget sådan groft malet og sådan hurtigt malet, kan man sige. Hvad skal sådan et billede sætte ud over ramsen for dig, Iris? Hvad tænker du på, når du laver det her billede? Altså, ja, det hele det opstår meget sådan umiddelbart, men i hvert fald så havde jeg ligesom den her idé om, at jeg gerne ville beskæftige mig lidt med sugar dating. I hvert fald i nogle af værkerne. Og det her, der havde jeg så en tanke om, at det kunne være interessant også at sådan vise, fordi selvfølgelig så ser man det som, at, hvad hedder det, ja, eller sådan, altså, man ved ikke helt, hvem der udnytter hvem, og det er egentlig det, jeg synes, der er lidt interessant at arbejde med, i hvert fald i det her værk, fordi, så kan man sige, det hedder I got a vacation, he got chlamydia, og som også er meget lige på titel, men jeg synes bare, at det illustrerer meget godt, sådan det her lidt, ja, det her lidt ekstreme grænsesøgende, som det også er, og sugardate. Og så, hvad hedder det, så er det ligesom, ja, det er en bikinitop og et par solbriller, og det er sådan ligesom for at vise det her billede af, og sådan lidt for også at kommentere på, at grunden til, at man også sugardater, det ligesom er, fordi man gerne vil opretholde et eller andet specielt image, og man vil gerne have den her status, og vise, at jamen, jeg har de rigtige ting, og det gør, at jeg er lykkelig. Og det er det billede, man får, ikke også? At det er det, der gør ens liv fedt. Og hvad hedder det? Og det er så lidt det, der sådan er i det, og så har jeg så lavet myggene for ligesom at vise det sådan lidt. Bagsiden af medaljen. Ja, præcis. Altså sådan ligesom det. De irriterende, de stikker, ja. Og de kan jo sådan set også være farlige, og bare sådan i det hele taget. Sådan ligesom... De ødelægger den gode udsigt. Ja. Simpelthen. Fuldstændig. Ja. Fordi ja. Det, man kan sige, som jeg forstod på dig, det er også lidt, at vi ser sådan det her insta-moment, som vi alle sammen forferer, når vi er på ferie, sådan at drinksen på bordet, og så ud af, væk fra os selv, og væk fra en eller anden meningsfuld sammenhæng, eller samtale, eller meningsfuld bog eller en følelse, men ud af, se her sidder jeg i strandkanten og nyder en drink, og vi mangler kun, der stikker de der brune fødder op, så har vi Instagram-billedet, som vi ser i tusindvis på internet, når vi skal vise, nu hygger vi os, nu slapper vi af, så er det altid de fotos, vi ser. Altså, ja, og hende, der sugardater for at få råd til det, hun skal få evighed det øje, ja, kan man sige, ikke? Hvor hun kan tillade sig at sidde med den der drink og ja, præcis, og fordi det er heller ikke, det er ikke fordi man har lyst til at fortælle hele verden, at man sugardater. Det er jo ikke det, der er pointen. Det er ikke det, der er pointen. Nej, præcis. Man vil bare gerne vise, at man har velstand, fordi det er det, der gør, at man bliver set som i dag i samfundet generelt, og synes jeg i hvert fald, især sådan en konkurrencepræget samfund, så er det det, der giver en status. Det er det, der gør, at man har værdi i sit liv. Det er... velstand, altså. Og især også i sådan, ja, i dag, hvor medierne fylder så meget, altså, så er det jo klart, det er nemt at konstant vise, hvor perfekt ens liv ser ud, altså. Og der kan man sige, over på det andet billede, som er herover, der viser noget mere sådan en perverteret form for velstand, ikke? Altså her går vi over i, når det bliver... der går man mere over i, når velstanden bliver perverteret, eller bliver for meget, eller bliver... Ja. Lige at for rå og for vulgære på en eller anden måde, ikke? Præcis. Ja, fordi altså, det hedder Dinner for Assholes, og det er ligesom også ja, illustrerer sådan ligesom sådan rigmandsmiddag, altså, hvor det hele måske lige går over gevind. Altså, det hele det bliver, altså, det kan ikke blive vildere, eller der skal bare ske noget mere. Så derfor så er der ligesom nogle elementer, der gør, at der smadret tallerken og sådan ligesom nogle skarpe kanter og sådan ligesom og alt bestikket der bare er sådan råt og hvad hedder det og også sådan med til at illustrere også sådan altså også hele malestilen sådan det barnlige
i de her altså sådan vilde, hvor det bliver sådan helt dyrisk, altså, og det er også derfor, der ligger man næsten tænker, om de har sat en kvinde til livceller. I hvert fald, ligesom japanere, der spiser sushi på en kvinde. Ja. Altså den der frode. Ja, præcis. Man tænker, kan man godt tænke, at der måske er, har været en stripper. Eller ja, præcis. Det er sådan den der situation, jeg får. Ikke? Ja, præcis. Så det kan man sige, det er sådan den der, når man kan bruge sin rigdom også til at ydmyge andre, eller købe andre til at gøre ulækre ting, eller i hvert fald gøre ting, som det var moralsk sagt, at det var ulækre ting, det trækker jeg tilbage, men så i hvert fald at sige, at der er andre, der skal yde noget, som ikke alle synes er så dejligt at yde. Og der vil jeg godt lige trække dig tilbage, Morten, og spørge dig om ting sammen med Jens her, fordi jeg vil faktisk godt spørge om, hvad det er fattigdom gør ved folk. Fordi jeg tænker med de to billeder her og med dit billede derovre, ikke? Der tænker jeg jo på, at et af jeres emner også var fattigdom. Ja. Og jeg tænker på, at en ting er jo, at vi får øje på de her strukturer i samfundet, i vores samspil, som får folk til at købe hinanden eller udbytte hinanden. Problemet i det ser jeg i, at nogen er fattige, og fattige nok til at gøre det. Ja. Altså, Så jeg tænker lidt, om I kan knytte en kommentar til, hvad I ser fattigdom gør ved folk. Jamen, altså, det er jo sådan den yderste grænse, hvor altså basale behov, ikke? Ja. Hvor der ikke er plads til luksus, ja. Og hvor det handler om at leve fra dag til vej, altså, ja. Og bare sørge for de helt basic needs, ikke, som kan være svære, ja. Og at man ikke er nægt med samfundet. Ja. Grunden til, hvad vil du sige? Okay. Altså jeg tænker i hvert fald også det samme, men jeg er også, at altså, det skaber bare en desperation. Altså, og det er også lidt det, der sådan, ligesom er i mange af værkerne, at, at der er nogen, som gør noget, og der er ligesom en bagside af det, de gør. Ja. Men de gør det, fordi at de er desperate. Ja. Det er jo måske fordi, at der er sådan noget andet, de ikke har. Og det måske kan være selvværd eller nogle andre ting, som gør, at de ligesom har det her behov for at fylde et eller andet ud. Altså, med det her. Altså nu kan jeg sige, at jeg er selv opvokset i en familie, hvor der har været meget fokus på penge, og det har også været, fordi vi aldrig har haft nogen. Ja. Altså, så det har også været noget, der har fyldt enormt meget i sådan min opvækst, og også når min mor har spillet meget lotto, og bare alle sådan nogle ting, ikke også? Og sådan hele tiden den der drøm om drømmen, at have de her penge, fordi det er sgu hårdt, når man har en masse børn, og man ikke nødvendigvis, man har ikke råd til en bil, og alle sådan nogle ting, ikke også? Så det er klart, så er det bare noget, der fylder meget, og jeg synes bare, at det fylder mere og mere, og jeg synes, det fylder mere og mere, også især på grund af medier og sådan noget. Så det bliver også bare mere og mere gjort til, har du ikke penge, så du taber, altså. Og det synes jeg også, at politikerne, de nogle gange at man kan få den opfattelse selv igennem dem, altså. Ja. Hvorfor tror I, at vi har de her karaktertræk, som den der arrogance og dekadence, og jeg skal vise mig med det tøj, jeg har på, eller den drink, jeg drikker, eller den ferie, jeg tager på, eller den frokost, jeg spiser, eller hvad det nu er, man kan købe for penge. Altså, hvorfor tror I, det er vigtigt for os, eller hvorfor tror I, vi prøver at købe os til det, hvis vi overhovedet kan? Hvad er det for et behov? Jeg tænker, man gerne vil skille sig ud, måske, på en måde. Altså, man vil gerne være speciel, man vil gerne være interessant. Ja. Altså, det tænker jeg i hvert fald, at det er nogle af de, altså, at man har nogle behov for at og igen det der med, at man måske ikke helt har styr på sine indre værdier, altså. Jeg tænker, man skiller sig jo efterhånden meget lidt ud i virkeligheden ved at vise, hvad man kan købe på bænk. Men det er det, vi vil, ikke? Altså, det er jo det der lave selvværd, som vi nogle gange putter ind i. Se, hvad jeg kan købe, eller se, hvad jeg kan gøre, ikke? Ja, altså. Folk drømmer, altså det er jo også bare lige meget hvad, så ved jeg ikke, at det er måske bare et eller andet, der ligger i os, at man har et eller andet ønske om at kunne gøre, hvad man vil. Altså have en frihed, ikke skulle tænke over en masse ting, men bare kan tage ud og rejse, hvis man har lyst til det. Og man, altså jeg tænker også, at det er noget af det, der ligesom taler ind til en. Altså. Ja, præcis. Så skal jeg sige, at på den her udstilling er der forskellige måder at udtrykke det her emne på. Der er Iris, som er sådan, hvad skal man sige, det er sådan en maleri, klassisk maleri på en eller anden måde, eller i hvert fald maleri og sådan. Og så er der Morten Hemmingsens værker, som er lidt forskellige over, både med noget præsending og
noget skulptur og nogle skilte, og så er der nogle tuftede værker af Lasse. Altså nu er vi jo i et galleri, så jeg vil gerne udfordre dig lidt på, jeg kender dig som en kunstner, der metatænker meget, altså du ved, som tænker meget over niveauet over, hvad kunsten lige viser. Fordi umiddelbart, når man kommer ind i et galleri og ser de der, som jo sådan minder meget om sådan lidt sådan graffiti-stil, altså, så tænker man, er det kunst? Det er jo nogle sætninger. Kan du fortæl mig, hvad det er, du godt vil med de her udsagn eller de her sætninger. Hvad vil du have mig til med dem? Ja, altså, det er jo sådan nogle one-liners, som jeg har arbejdet meget, ikke med dem her specifikt, men med one-liners generelt, sætninger, ja. Igennem min kunsttid. Ja. Og jeg prøver faktisk tit at bevæge mig væk fra dem, og bare gøre dem til titler i værkerne, hvis jeg kan finde ud af det. Men nogle gange, så er titlen mere end det eventuelle værk, det skulle navne i. Ja. Og så valgte jeg at lave dem i den her plakatform, kan man næsten sige, ikke? Med de her neonplakater. Jeg har også haft tanker til andre måder at udtrykke det på, altså hvor at det blev, hvad kan man sige, meget mere konkret til den her udstilling. Ja. Der handlede om penge og magt og så videre, ikke? Altså, shouldn't have done it, but I did, og penge, det er noget, vi leger. Havde jeg en idé om, måske skulle have været broderet på bagsiden af sådan en bankkabitjakke. Men så talte vi så meget ind til kun det, ja. Hvor at ved at gøre det på den anden måde her, så kan den tale til mange ting, også efter udstillingen, når den ikke handler om penge og magt. Forhåbentlig kan de også stå alene, men jeg synes også, de kan et eller andet sammen, som ja. Sådan noget ja. Forskellige udtryk og råb. Ja. Ja. Og de råber også ud i hovedet, altså bogstaveligt talt. Ja, ja, det kan godt deres være svært at hænge andre værker ved siden af dem. Ja, ja. Ja. Nu lægger jeg mærke til, at den titel hedder Kalbitz, som ligesom means war. Og i den forbindelse, så kunne jeg godt tænke mig at høre, om I har noget at sige om det her med, der er nogen, der mener, at politisk kunst er et no-go. Hvad skal man sige, at kunst ikke må spændes for nogen vogne overhovedet. Hverken den politiske vogn, eller æstetikkens vogn i sig selv, eller feminismens vogn, eller gay-vogn, eller hvilke vogne der nu findes i denne verden. Altså at kunsten skal have lov at være i sig selv, at kunst er i sig selv, og at det kunstneriske udtryk ikke skal nogen steder hen, og ikke skal være andet end kunst i sig selv. Det er sådan et synspunkt, der sådan ligger i noget kunstfilosofi i hvert fald, hvor jeg sådan tænker, jeg kender jer to som nogen, der går til kunst ofte på en anden måde, og det synes jeg, I gør begge to ved at ofte at være politiske, ofte at være nogen, der mener noget, og være meget lidt kompromitteret i forhold til kunstverdenen, og det holder jeg meget af for, nemlig at vi er meget sådan tro mod, jeg har nær sagt nogle efterhånden lidt old school værdier, som at jeg vil fanden gerne bruge min kunst til noget fornuftigt, og ikke bare til ingenting, kan man sige, hvis jeg vidste, hvad det var, som lige på stående fod. Men I er begge to sådan nogen, der ikke er blege for at sige, at jeres kunst faktisk godt må mene noget og skulle noget, eller i hvert fald gerne må gå ind i nogle diskussioner af politisk eller eksistentiel karakter. Og det vil nogen mene, at kunsten ikke skal, så det kunne jeg godt tænke mig at høre jer sige, hvorfor I synes, den skal. Yes, vil du starte? Ja, altså jeg synes i hvert fald, altså jeg kan godt forstå tanken om, at kunst skal stå alene, men samtidig så synes jeg også bare, at man prøver at vi lever i den her verden her og nu.
Ja. Og for at man ligesom kan forholde sig til sin samtid, så synes jeg, at det er mega vigtigt, især som kunstner og kunst. Det er da noget af det, der skal kunne, synes jeg i hvert fald, at det skal kunne afspejle, hvad der sker i samfundet. Og hvad der, altså, fordi altså, samfundet er jo ligesom alt det, der er omkring os. Altså, det er der jo ikke nogen, der kan undgå at forholde sig til. Altså, og derfor så tænker jeg, at det helt klart, det er noget af det, der skaber det bedste kunst. Det er det, når man forholder sig til problemstillinger i verden, eller altså, hvad ved jeg, fordi at under alle, altså man kan sige lige meget hvad, så at mange af de problemstillinger, vi møder, det er jo også altså måske opstået af basale menneskelige træk, eller hvad ved jeg, altså det kan jo være krig for eksempel, eller alt muligt andet af andre politiske ting, altså, så jeg tænker, at det er super relevant også at arbejde med kunst politisk, det synes jeg i hvert fald, altså, ja. Så det er du ikke bange for? Nej, bestemt ikke. Hvad tænker du, Morten? Jeg ved ikke, altså, jeg tror bare, det er min måde at, altså for mig er det bare den måde, jeg vil jeg udtrykke mig på, det er det, der driver mig, det er det, der giver mig idéer. Altså, måske i stedet for at gå ud og smadre ruder, så... Ja, altså, ja. Altså, du ved, ja, og det kan du måske have gjort, hvis du bare... Det ved jeg jo ikke, nu laver jeg det her. Ja, så det, præcis, ja. Ja. Men det er en måde at sige din mening på, hvor man højt er imellem dig også. Ja, præcis. Hvis vi skal slutte af med titlen igen, og så sådan lige stram op på titlen Rainbows and Assholes. Ja. Og jeg ved, at du, Morten, har lavet en skulptur, hvor regnbuen enten ender i et røvhul, eller kommer op af et røvhul, alt efter hvad han... Hvad man søger, den kan ses her i galleriet. Men hvad tænker I, et vaskeægte røvhul er? Men det er vel bare en, altså det er vel en, der udnytter andre. Altså, ja. Tænker jeg som udgangspunkt, at det er en, der altså, udnytter andre, uden at selv vil give noget igen, eller altså, ja. Ja. Så det ligger meget i udnyttelse. Ja, det synes jeg i hvert fald, ja. Ja. Hele TikTok is pure evil, det er jo ikke så let. Kan du fortælle lidt om ham, der har lavet det, og ham, der har købt det? Hvorfor køber han sådan et værk? Hvad er det fede ved det? Ja. Altså, det er en ny kunstner hernede i galleriet, og han hedder Lasse Brevsholt, og har egentlig malet i mange år, været maler, men så under corona, der fandt han nål og tråd og frem og begyndte at tufte. Og det har han så gjort de sidste 3 år, og som kunstner, synes jeg, altså, så er det jo med kommentarer på vores samtid, og hvad der ellers sker af sjove ting. Lige med det her værk, det blev solgt på Fantiseringen, og det var en virksomhed, som laver PR for alle mulige andre store virksomheder, og det synes jeg egentlig er lidt humoristisk, at de vælger at have sådan et værk, det skal hænge i deres entré. Og det er fordi, at virksomheden ikke går særlig meget op i TikTok, eller synes, at TikTok er et specielt fedt emne, eller medie, for det tages skyld. Så det er lidt historien om Lasse. Ja, og det, til det vil jeg egentlig også bare sige det her med, at man kan jo udtrykke pointen i det med penge og magt og strukturer på rigtig mange måder. Jeg vil godt bare lige knytte an til det, som afslutningsvis tænker jeg, at noget, som slår mig i det, Iris siger som start, der også havde afsæt til, at hun havde lyst til at kuratere udstillingen og samle den her flok mennesker, det er det der med at være vokset op i et hjem, hvor der ikke var ret mange penge, og derfor betyder penge rigtig meget. Sådan et hjem er nemlig også selv fra et rigtigt arbejderhjem, hvor der virkelig ikke var en krone. Og det, der er vigtigt for mig at sige, det er egentlig, at for os, der er vokset op uden penge, kommer penge til at betyde sindssygt meget. Og det er nemt for dem, der er vokset op i en anden type hjem, at sige, at penge ikke betyder noget, eller you can't buy happiness, fordi det kan du faktisk godt. Du kan købe rigdom, du kan købe bekvemmelighed, du kan købe
Du kan købe noget af det, som gør, at livet også er nemmere, og når du bliver gammel, kan du få al den hjælp, du har råd til. Så det er ikke rigtigt, at money can't buy happiness. Det kan det faktisk. Jeg tror, at nogle gange, så... jeg har lige talt med en arrangør af et arrangement om det med... altså hun havde det ikke sådan, at hun bliver imponeret over, når folk har mange penge og kommer ind og køber et stort værk og siger, og ligesom shiner, at de har mange penge. Og jeg kan stadig falde på røven over folk, der har mange penge og føle mig lille. Kan jeg vide, hvorfor det er? Men det sidder jo i et DNA, som er lige så gammel, som jeg er. Et DNA, der ved, at penge betyder skide meget, og i et hjem, hvor ingen var, der vidste man godt, hvor ens plads var. Så jeg vil gerne bare slutte på den note og sige, derfor synes jeg, at den her udstilling er super relevant, for der er næsten ingen, der tør sige, at der er fattige, der ingen penge har, og at penge fandengale med betyder noget. Og at det betyder noget, om du giver den gas eller ej. Og derfor er der også, måske også i den her udstilling, forståelse for, at nogen går til yderligheder for at skaffe penge, og det kan så være i prostitution eller sugar dating eller ved forskellige former for magtspil. Og også en fremstilling af, at dem, der så har pengene, faktisk også bruger deres magt, fordi de kan. Fordi penge er magt, og det ved vi alle sammen godt, og vi lyver, hvis vi ikke siger det. Jeg tror også, at den her TikTok, It's Pure Evil, handler også om reifikation, det vil sige kropssalg. Mm-hmm. Og det er ikke en skid at gøre, om du har penge eller ikke har penge. Ikke for at underkende det, du siger, men jeg læser også i det billede, at denne her udskiftelighed af vores identiteter på internettet, og politikerne kører jo lige nu, vi skal jo til folketingsvalg, så det er jo meget relevant. Alle bliver hængt op på et eller andet, uanset om det er noget, der er i går, eller for 6 år siden, eller for 20 år siden. Så i den forbindelse kan jeg godt lide farvekombinationen. Og hvis man kender TikTok, er på rigeligt sociale medier, så er jeg ikke behov for det også. Men jeg læser også forbruget af mennesket, dækket ind under store organisationer. Så der melder jeg mig lidt ind. Det er den organisatoriske. Vi har jo Qatar, som vælter af staten her i november, december, som er et uhørt angreb på... almen menneskelig arbejdskraft. Der har kunsten også en stemme. Måske er de her jobannoncer solgt på TikTok, det ved vi ikke. Vi kræver nogle journalister, som går ind og siger, nu undersøger vi, hvordan kan man få så mange medarbejdere, som jo dør af deres arbejde, til VM. Det piller laget af vores selvtilfredshed, men også laget af vores indforståethed. Og det er også det, der sker i Storbritannien med Liz Truss, som trækker hele skattelettelseshowet tilbage. Kunst er butik. Butik er kunst. Mode er kunst. Kunst er mode. Og dem, der påstår, at det ikke er det. Sport er mode. Mode er sport og politik. Det har det altid været. Dem, der påstår, at det ikke er det, er nødt til at se på den finmaskede problematik, der afgør vores værdi, uanset hvor vi er i verden. Det er ganske enkelt det, jeg vil sige. Sorry, I took too much time. Det var meget klogt, det du fik sagt, så det tak skal var jeg. Fedt. Og det var fuldstændig ret. Det handler både om det store og det små maskede, og de strukturer, vi omgiver os med. Ikke? Ja. Og det synes jeg, at det er jo meget personligt. Ja, præcis. Man sidder det i sin lille verden, man kan være 12-13 år gammel, og så kan man hygge sig lidt med det, men man kommer jo ind i visse aspekter og bliver suget ind i en kropsmæssig idealisme, en hvad ved jeg. Og spørgsmålet er jo, om de sociale medier egentlig har bidraget til det, der hedder free information, selvom Trump for år tilbage sagde fake information, så står vi jo i en krig, hvor selv vores personlige udtryk, også i kunstens øje med, bliver draget voldsomt til, hvad skal man sige, krav og næsten umulighed. Hvad du føler, hvad du har, hvad du gerne vil give verden lige nu, det
det skal på. Spørgsmålet er, i fremtiden, kan det overhovedet holde? Har kunsten overhovedet en stemme længere i denne her polariserede, fuldstændig ustyrlige debat? Og det stiller spørgsmålstegn til de store ikoner, som levede før TikTok og internettet. Marcel Duchamp og Andy Warhol and you name it. Når man tænker på, hvor enormt meget opmærksomhed vi fik, så må man gå tilbage til den gamle Adam og Eva-situation. Jeg henviser til paradiset og alt det der. Hvordan fanden kom de så meget ud? Det var papirbladet og radio, og så to kanaler i 1970 i Danmark. Og så er vi nået dertil. Jeg kan godt forstå. Men samtidig så har vi jo real life, fordi kunsten laver her. Den laver jo ballade med det, den stadig kan. Det må man sige. Ja, og jeg synes, at den bør lave bedre ballade. Enig. Hvis jeg må sige det, som det er. Ja. Det kan ikke nytte noget med at klistre sine hænder til et Pablo Picasso-billede for at redde miljøet. Den går ikke. Nej. Det går heller ikke, at man ødelægger et pragtfuldt maleri af Asger Jorn, som hedder Den Grimme Ælling, bare for at lave et politisk statement. Jeg mener, vores politiske statements er gået af sporet. Respekten for det, vi har fået, og det, vi skal modtage, skal bearbejdes igennem generationer. Ved at ødelægge dem, der er ikke nogen vej.